Jeg købte en skraber i går. I dag er den fyldt med pigehår. Og de billeder, jeg har fået af min mor, ved jeg ikke længere hvor bor. Din ting er din ting, og min ting er vores ting. Og hvis jeg endelig får noget for mig selv, så er der pludselig ikke plads til det alligevel. Hold da kæft, du har det hårdt, hva'? Ja, lidt.